bedad jeg heller et euro. Har prøvet både ask og tyr, men mangler min slash home. Jeg har skrevet koden natten lang, men kan ikke aflevere. For Absalon er gået ned, og Phantom vil ikke mere. Vi skal nok hjælpe stort hårdt, nu gør vi en sjæl. Pøkken vil move for at prøve.